Der har vi fra rederiet modtaget disse to tykke bøger. Det er en skibsspecifikation og en maskinspecifikation. Og de angiver fuldkommen, hvordan skibet skal bygges, i det man ligesom i husbygning fra rederiets side giver en specifikation om, hvor mange både der skal med, hvor store spændene skal være osv. Og alt dette står i disse bøger. Det er nøjagtigt som når en håndværker skal bygge et hus for en mand, så modtager han også en specifikation, som han skal lave huset efter. Dette her er jo et noget stort hus, og derfor er bøgerne jo blevet desto tykkere. Og samtidig med disse bøger modtog vi på projektstadiet en rå skitse af skibet, sådan som rederiet ønskede det udformet. Og vi lavede dengang en tegning, en såkaldt projekttegning 1-200, som viser, hvordan vi synes skibet skulle se ud. Man har senere bearbejdet den tegning, og rederiet har godkendt, at den skal ligge som grund for de videre beregninger og konstruktioner. Og hvor stort bliver så vores tv-skib? Skibet bliver 150 meter langt, og for at de bedre kan se, hvordan skibet kommer til at se ud, har vi vist en tegning her. Den bliver lavet på et senere tidspunkt, men for at vise, hvordan skibet kommer til at se ud, har vi taget den med allerede nu. Og skibet har, som vi ser, 2 gennemgående dæk, er forsynet med 5 lastrum, som igen hver er delt i 2, og desuden ligger maskinen agter. For at betjene disse 5 store lastrum er skibet forsynet med 10 5-tons bomme, 8 10-tons bomme og en sværgårdsbom, der kan tage 75 tons. Det er nemlig nødvendigt for moderne skibe for at kunne klare sig i konkurrencen, at losningen og lastningen kan ske så hurtigt som muligt, således at skibet kan komme til søs igen. Det er jo ved at sejle, at skibet tjener penge. Det er blevet mere og mere almindeligt i de senere par år af motoren anbringes agter, fordi man så får store reelle lastrum i midten af skibet. Og hvis vi videre ser, så har vi altså apteringen liggende ovenover maskinen, i det matroserne bor på de 2 dæk her, officererne her, og desuden er der plads til 4 passagerer. Øverst oppe har vi styrehuset, som er forsynet med de mest moderne navigationsinstrumenter, sådan som radar og ekkolod og gyrokompas. I det hele taget, hvad der nu hører til et moderne fragtskib. Og for at vi kan få en fornemmelse af, hvor stort skibet er den som sagt 150 meter langt, 19 meter bredt, og højden til øverste dæk er 12 meter. For rederiet har vi samtidig fået at vide, at skibet skal kunne laste 12.000 tons, og dette vil give skibet en dybgang på lidt over 9 meter. De sagde før, at den tegning var blevet til på et senere tidspunkt. Der må ligge et mægtigt ingeniørarbejde, før den tegning kan blive til. Det gør der også, for vi skal nu i gang med, på grundlag af disse 2 specifikationer og den godkendte tegning her, og beregne og konstruere hele skibet. Og det man først går i gang med, er, at vi skal bestemme skibets linjer, det vil sige faconen af skibet under vandet. Og det første vi går i gang med i beregningsafdelingen er, at vi skal bestemme vægten af skibet. Det vil sige, at vi bestemmer vægten af stålet, det vil sige plader og klædningens vægt, dernæst, som er ca. 3.000 tons, dernæst bestemmer vi udrustningens vægt, som er små 1.000 tons, og samtidig har vores maskinafdeling beregnet vægten af dieselmotoren, hjælpemotorer, pumper osv. Og ved at lægge disse 3 tal sammen, er vi i stand til at få skibets letvægt. Hvor meget bliver det? Den bliver ca. 5.000 tons. Det vil altså sige skibet i tom tilstand. Til dette tal lægger vi så 12.000 tons, det vil sige den vægt, som skibet kan, altså den fragtmængde, som skibet skal kunne transportere, og vi kommer så på et deplacement på ca. 17.000 tons. Og dette deplacement, sammenholdt med, at skibet skal sejle 17,5 knop,
gør os nu i stand til at udforme skibets linjer. I det vi ved, at hurtige skibe skal vi give en strømlignet facon, medens langsomme skibe, det er skibe, der sejler en 10-12 knob, kan få en mere fyldig facon. Og dette skib, der ligger midt imellem, har vi altså erfaringer for, skal have den form. Og vi er nu i stand til, efter at have udført andre beregninger, såsom finde ud af skibets trim, det vil sige at dets evne til at balancere, og vi har undersøgt, hvor stabilt det er, det vil sige, at det ikke tipper rundt, og man skal finde skibets opdriftscentrum. Jeg kunne nævne mange andre ting, men altså det ender med, at vi får lavet en linjetegning i 1:50, som vi har liggende her foran os, der viser skibet, hvor fladt det er i bunden midtskibs, mens det er meget slankt henne foran. Samtidig har vi jo lavet en hestekraftberegning, det vil sige, at vi har bestemt, hvor mange heste, der skal til for at give skibet denne fart. Og for nu at få kontrolleret, at vores beregninger er i orden, så sender vi som regel vores skibe til en modeltank,